At bygge bro, det handler ofte om at skabe nærhed og forståelser mellem mennesker. Når broen om lidt officielt åbner, ja, så vil Vesterbro og Islands Brygge med ét slag være blevet tætte naboer her i København. Undervejs i arbejdet med Bryggebroen er der allerede blevet bygget nye broer af samarbejder, og flere forhindringer er blevet overvundet. Og jeg håber, at der også vil blive bygget nye broer, også i overført betydning efter åbningen i dag. Så jeg vil ønske byens styre og dets borgere med den nye flotte bro, der vil forbinde staden og gøre det muligt for mennesker at mødes, så musik kan opstå. Hvad betyder den for København? Jamen, det betyder rigtig, rigtig meget. Det betyder, at vi får bundet to bydele meget tættere sammen, nemlig Islands Brygge, som vi står på nu, og Vesterbro over på den anden side. Samtidig så skaber vi en meget lettere adgang for de folk, som bor på Vesterbro, som er et af de tættest befolkede områder i byen, til at komme ud på Amagerfælled, hvor de kan cykle, hvor de kan løbe, hvor de kan opleve det, vi kalder den bynære natur. Og samtidig så kan beboerne her på Islands Brygge, hvor der er kommet rigtig mange beboere de senere år, men har lidt dødt med forretninger, har lidt dødt med biografer og byliv herude. Men det har de jo lige pludselig fået meget, meget nemmere adgang til. Altså, nu ligger det hele 2 minutter herfra. Vi har været til et kæmpe arrangement i dag, hvor Fisketorv Shopping Center var en af parterne, en af investorerne i denne her nye bro, der er indviet. Hvem er de andre parter? Det er de andre developer i havnen. Københavns Havn, Skanska, Grundejerforeningen over på i Havnestaden, og så også selvfølgelig Københavns Kommune. Hvad forventer du, den her bro den egentlig vil betyde? Jamen, jeg forventer mig meget af broen, fordi den smelter jo ligesom hele havnen og bydelen sammen. Så det har vi store forventninger til. Som Claus Brøndum sagde, at på den anden side over på Islands Brygge-siden, der er jo i realiteten ikke nogen forretninger i nærheden af alle de nye boligbyggerier. Nej, og det gør jo selvfølgelig også, at det her kæmpe udvalg af butikker, og ikke mindst vores biografkompleks, kommer jo selvfølgelig til at nyde godt af, at folk får så nem adgang til et så stort indkøbssted som Fisketorv Shopping Center. I anledning af åbningen af Fisketorvsbroen har vi selvfølgelig også været på besøg på Fisketorv Shopping Center. Hvad tror du, den her nye bro kommer til at betyde? Altså, jeg håber at vi kan hive dem afsted herovre fra den anden side af vandet, så jeg tror at der bliver en del mere besøgende på Fisketorvet. Hvordan er det at ligge her som forretning på Fisketorvet? Det er jo festligt, og det bliver endnu festligere efter at broen åbner. Det glæder vi os til.